fra Nunavut gik turen via Montreal ned til USA, hvor jeg landede i Denver og fik udleveret en lejebil. Nu kriger vi os. Det forsøger vi. Det er Rocky Mountains her foran. Planen var, at jeg skulle køre fra Denver, Colorado over grænsen til Nebraska og herfra ud midt på prærien til en stor ranch ejet af mediemogulen Ted Turner. Det lykkedes da også. Det er ret underligt at stole så blind på en GPS, men den siger jeg er der om en kvarter. Vi er ved at gøre vores transport ned klar til morgendagens jagt på pronghorn. Indtil i går, der har jeg aldrig kørt sådan et apparat før. Men de er jo ganske handy, når man skal ud i felten. Og jeg kan forestille mig, hvis vi skyder en pronghorn sådan ud midt i det hele, så bliver det fantastisk at have den der med. Og det er så, vi er ude på jagt med. Ambrust, bue og pil. Jeg kan nok tro, at jeg gør sådan noget så åndssvagt som det her. Hvordan vi skal komme ind på 50 meters afstand af en pronghorn herude i det her landskab, det må guderne vide. Men vi bliver nødt til at forblive optimister. We're going to kill a pronghorn with. Og så går den vilde jagt ud over prægen. Der er ingen vej udenom, fordi jagtlovgivningen i Nebraska, den tillader kun, at man jager pronghornene med armbryst på den her tid af året. Og faktisk kun i enkelte tilfælde med riffel. Det bliver virkelig for alvor en kravlejagt, den her jagt på pronghornen. Det var totalt umuligt at komme tæt på den. Vi var måske ikke i tilfælde inde på 800 meter, men at komme de sidste 30 meter, det ville absolut ikke lykkes. Vi forsøgte på alle mulige måder, men landskabet, som vi kan se, var jo så forfærdeligt åbent. Først da vores outfitter kom med en attrap, begyndte det at gå en lille smule bedre, og min senden ikke om den sidste dag, så skulle det faktisk lykkes for os. En kombination af kraftig blæst og et usædvanligt stort held har gjort, at vi kom ind på 49 meters afstand af en pronghorn, og jeg fik nedlagt den med et skud sådan en lille smule bagligt på bladet. Men nu er det bare et spørgsmål om at være en lille smule tålmodig, og nu kan vi godt tage alle dresser af igen og se en lille smule normale ud. Nu drejer det sig om hurtigst muligt igen at komme på tæt hold af dyr, så vi kan få givet den et fangskud og få den affanget. Det er lettere sagt end gjort ude i græsset, hvor det nu er blevet en lille smule åben, og den helt sikkert er klar over, at vi er i nærheden. Men den var alligevel så hårdt ramt, at der blev ikke de store problemer med at få den givet fangst. Nu er vi så leget indianer herude på prærien i 4 fulde dage.
Og her er kulminationen. Ja, det kan man godt kalde en happy ending. Det var bestemt ikke nogen ny verdensrekord, men vi var glade for overhovedet at have fået en buk ud i det her område. We should also show them this. This is Leroy. Det er det, vi gemmer os bagved, når vi er herude i felten. Det er bare så åbent herude, at det er helt uhyggeligt. Det er meget, meget svært at komme ind på den. Yeah. Leroy helped us out pretty good. Yeah, it did, yeah. It did, yeah. Når man endelig kommer ind på de der 25-30 meter, så er det som ikke så svært at ramme med en armbryst. Da vi skød til mål hjemme ved farmen, der havde jeg ikke nogen problemer med det. Det ramte næsten hver eneste gang. Da vi kom hjem på farmen, der fandt vi ud af, at manageren havde forsøgt de sidste 4 år at skyde en pronghorn med armbryst. Og nu har jeg markeret min tag. Det er meget, meget vigtigt her i USA, så snart man har skudt den. Jeg har prikket på august og den 24. august. Så er den lovlig. Hvis vi bliver taget af en gennemvorden her, uden at have prikket de to steder, så har vi store, store problemer. Og vi tager lige og brækker den, for vi har vækst nok at slæbe med på den lille fjer, du trækker. Benny havde sagt til mig på forhånd, at jeg nok kom til at sidde i et lille skjul et sted og glo i en masse af timer, og så skyde den lige på klodshold. But you could see straight away that it was hit, I. I heard it. Oh, I see, yeah. You heard it, yeah. Nu har vi fået flitsbue, og det hele går fast. Og så er vi snart klar til at turen hjem. En lang tur. It's a nice feeling, huh? Moving this damn thing out of here. Woo! There we go. Det næste på programmet var jagten på Amerikas eneste rigtige storvildt, nemlig bisonen. Man skal ikke forvente den helt store jagtlige oplevelse. Der er så mange. Det er mere spørgsmål om at finde en gammel tyr og så nedlægge den. Det lykkedes der også, uden de helt store problemer. I løbet af et par timer, så havde vi faktisk en på vognen. Hey. Right there, he's open. He's open. Yeah. Good shot. Reload. Vi har fået den idé, at vi skulle have lagt bisonen i stilling og overstået fotoseancen, inden at vores outfitter kom tilbage med bilen, der skulle læsse den og køre den videre til slagteriet. Hvad det var nær gået os på, kan jeg godt hilse at sige. Det er et meget, meget stort dyr. Yeah. I think we've got the balance now. Her ligger han så, og så kan man egentlig godt begynde at bekymre sig lidt om, hvordan vi får plads til det udstoppede hoved hjemme på dagligstuevæggen. Men det bliver et problem, vi skal tage stilling til lidt senere, når den kommer tilbage til Sydafrika. Der skal man levere med. There you go. Keep cutting it that way. Keep cutting it. Alright, straighten her out. Thank you.
Med teknikken til hjælp lykkedes det at få bæstet op på vognen og køre til slagtehuset. Ted Turner har i alt 55.000 bison og har en restaurantkæde, som udelukkende serverer bisonkød. Så alt bliver heldigvis udnyttet. Da vi er færdige med den her seance, så besluttede jeg i stedet at snuppe bilen og køre ned mod Sydney, hvor den store jagtbutik Cabela's startede. Det er lidt af et eventyr. I dag er det den største kæde af jagtbutikker i USA. Og jeg var meget glad for, at jeg ikke har Benny med, fordi han går helt amok, når han kommer derind. Det er ligesom at lukke en lille barn rundt ud i en slikbutik. Så det er den der op Dall Sheep, som Benny han render rundt efter oppe i Yukon lige nu. Jeg vil godt give et par dollars for at vide, hvordan det går. Men vi krydser fingre for ham. Og enhver ordentlig sportsforretning skal naturligvis også have en udstoppet elefant.